Velkommen til Vorskovforeningens Cross Gym Hold. Træningen kommer til at være opdelt i fire dele. En vægtløftningsdel, en hurtighedsdel, en kettlebelldel, en gymnastisk del. De fire dele bliver så kombineret, så det bliver primært motionstræning, der vil lagt fokus på den hele atlet, og at det skal være skide sjovt at være på hold. Der kommer til at være stor variation i træningen. Det vil sige, at det bliver ikke den samme træning hver gang. Man bliver god til alle de ting, man kan lave i et fitnesslokale. Og ikke kun én speciel ting. Alle kan være med. Vi starter snart hold op, så kom ned og med.